Det her er ikke bare en printer. Nej, det er meget, meget mere end bare en printer. Som for eksempel effektiv digitalisering af workflows, økonomiske besparelser, sikker adgang til alle typer af dokumenter fra den hybride arbejdsplads og masser af andre fantastiske fordele. Og det lyder jo altså meget fint. Men måske også en smule business to business as usual. Derfor havde Canon brug for at fortælle historien på en anderledes måde, som ikke bare var relevant for virksomhedernes beslutningstagere, men som også visuelt kunne skille sig ud på B2B-markedet. Det blev til en række visuelt anderledes illustrationer, som på en enkel måde fortæller om de mange fordele ved Canons digitale erhvervsløsninger. Kæmper du med at få gjort alle typer af data og dokumenter digitale og let tilgængelige, som for eksempel kontrakter, bilag og fakturer? Og med den helt rigtige cloud-løsning og skalerbarhed? Eller bøvler du med at få skabt sikker og nem adgang til dokumenter, uanset hvor du arbejder fra? Og man kunne jo så bare have klippet alle illustrationerne sammen til en helt almindelig og pæn animationsfilm. Men nu var det jo en reklame for Canon. Så i stedet for valgte vi at printe dem ud, frame for frame, på en printer fra Canon.